Nogle gange, så skal man sige farvel til noget, for at kunne sige goddag til noget nyt og noget bedre. Og det kan godt være rigtig svært i ens virksomhed, men det er det, det handler om i dag. Mit navn er Lisa Halskov, og jeg er indehaver af Online Hej. I dag får du færgeleje og måger, og jeg skal komme efter dig med som lydspor, fordi jeg sidder på havnen i Grenå, og fik lyst til at lave en lille video, som handler om det her med at sige farvel til noget. Det handler om, det er, at vi har solgt et sommerhus, som vi har haft i mange år på Anholt. Vi har altid været glade for at komme over på øen. Hvis du kender til øen, så ved du hvorfor. Hvis ikke du har været der nogensinde, så kan jeg varmt anbefale det. Men det har været en stor beslutning for os som familie at sælge det her sommerhus. Det egentlig handler om, det er, og det jeg vil overføre til din virksomhed, det er, at nogle gange er du nødt til at sige farvel til nogle ting, for at give plads til noget nyt. Og det var det handlede om for os privat med sommerhuset. Den parallel, jeg kan trække til f.eks. mine egne virksomheder, har været, at jeg jo på et tidspunkt havde en virksomhed, der hed Projektledelsen. Det var min første konsulentforretning, jeg startede, og der, hvor jeg egentlig forstod, hvor lidt jeg faktisk vidste om at markedsføre min virksomhed online. Så det var der, jeg lærte, at det var jeg nødt til at bruge noget mere krudt på. Og det, der skete i den proces, det var, at det gik op for mig, hvor meget jeg skulle lære, og det satte jeg mig så for. Og da jeg havde lært en hel masse, så gik det så også op for mig, at jeg faktisk havde en ret stor kærlighed til hele det her område med online markedsføring. Og det var der, jeg fik ideen til Online Hej. Så jeg tror næsten i flere år, der kørte jeg faktisk begge virksomheder. Jeg havde Online Hej, og så havde jeg Projektledelsen. Og jeg havde en mentor i den periode, som påpegede noget meget, meget tydeligt, som jeg ikke selv havde kunnet se. Og det var, at når vi skulle snakke om de to virksomheder, for hun havde allerede påpeget, det var lidt svært at koncentrere sig om flere ting på én gang, og det vidste jeg jo egentlig også godt, at hun sagde, at jeg kunne simpelthen høre min energi, når jeg skulle tale om projektledelsen. Den var sådan lidt tam og lidt nedslået, mens når jeg skulle tale om Online Hej, så fik jeg en helt anden energi i stemmen. Og det var jo første punkt til et meget godt bud til mig på, at jeg var på vej ud af det forkerte spor ved at prøve desperat at holde liv i projektledelsen. Og det var selvfølgelig skræk og rædsel for, hvad vil der ske, når jeg lukker den virksomhed, fordi jeg tjente jo også penge i den. Så hvad betyder det? Men det betød, det var jo, at jeg fik mere ro på til at koncentrere mig om det, som jeg faktisk havde energi omkring, og som gav en hel masse mening for mig. Så derfor var det den fuldstændig rigtige beslutning for mit vedkommende. Så det handler om det her med, måske skal du nogle gange give slip selv på det, som virker en lille smule farligt at give slip på, men hvis ikke det føles rigtigt, så er det faktisk en bedre idé at så give slip på det, og så give det nye en chance. Så med de ord, så vil jeg egentlig efterlade dig bare med lidt eftertanke på. Gå ind og kig på din egen virksomhed. Er der nogle ting, du har brug for at give slip på? Det behøver ikke at være så drastisk som at lukke en virksomhed. Det kan lige så godt være, at du måske har brug for at stoppe nogle produkter, for eksempel. Det kan være, at der er nogle ting, du skal gøre mindre af, noget du skal stoppe med at gøre, og så fokusere på det, som egentlig er vigtigt for dig i stedet for. Hvis du kan lide den her video, stik gerne videoen et like, så er der flere, der kan få øje på den. Og husk også at abonnere på kanalen, fordi så får du selvfølgelig flere videoer af samme slags her i serien Livet som selvstændig. Med de ord vil jeg ønske dig en fortsat helt fantastisk dag. Ha' det rigtig godt.